Okay. Wiiu! Ai, valeu. Er du færdig? Gider du ikke mere vand? Gider du ikke mere? Hæ? Prøv at se her. Prøv at se her. Yeah! Skal du have mere? Hæ? Bare lidt mere. Skal du have lidt mere? Skal du have lov til at bide i? Ej, den er god. Åh, ja, den er rigtig god. Skal du have lidt mere?